Altså, det var et Brøndby, der var meget, meget spændende for alle. Altså, også for fans, for alle omkring klubben og for andre fodboldspillere også. Fordi det var helt nyt, den måde, man sådan greb tingene an på. Og det er noget, som... jeg siger nogle gange til de unge drenge derinde, sådan, I skal fandme sætte pris på den tid, du har her. Fordi det pres, du er under, det mærker du ikke særlig mange andre steder i Danmark. Og det skal du skal lære at præstere under. Og det er fodboldverden. Det er alligevel kun Danmark, det her. Altså, hvis folk har ambitioner om mere, så bliver presset kun større. Så det er sådan, det skal være, og man kan virkelig føle sig som en fodboldspiller i det her, i den her kultur og i den her klub. Det tror jeg, alle vil sige. Som jeg også sagde dengang, jeg skiftede, det er, alt er bare større. Det er en langt større klub, langt større historie. Forventningerne er, at man ikke bare skal vinde fodboldkampe, du skal vinde pokaler og mesterskaber. Så det er sådan... Det handler om, hvor det er sådan, at man godt kan sige, at i andre klubber, der er det nok at vinde to kampe i træk. Altså det er det ikke her. Det handler om at stå med pokalerne til sidst og fejre mesterskaber. Så det kan ikke blive en større motivation for at komme til Brøndby, det er, at du har mulighed for at vinde det her. Nu har vi pokalkampen, og det er jo det, som alle drømmer om, at man kan se tilbage og så sige, at jeg har fandme vundet noget. Og det er det, som vi skal arbejde mod. Jeg kommer lige efter en operation, hvor jeg har haft noget lyskenbrok. Jeg har haft før. Men det var fint, det blev lavet, og jeg har ikke mærket noget til det nogensinde siden det. Så det blev der taget hånd om rigtig, rigtig godt. Også herindfra, også i forhold til, at man kommer. Jeg kom fra Esbjerg, hvor der var selvfølgelig en helt anden loading her i Brøndby, træningsmæssigt. Så det skulle vi også være sikre på, at kroppen lige kunne klare. Men sige, så skal det ikke. Det er jo selvfølgelig ikke hemmeligt for nogen, at jeg slet ikke føler selv, at jeg har fået præsteret nok i forhold til, hvad jeg gerne vil selv. Og så løber jeg også ind i en her korsbåndsskade, og jeg løber også ind i en dum skade, et trykket ribben, hvor jeg er ude i 8 uger. Så det har været meget sådan on and off, ikke rigtig fået gang i den rytme der, som er så vigtigt for en fodboldspiller. Og så også i og med, at vi også, der er så mange dygtige spillere i Brøndby. Jeg lå og konkurrerede med Timo Pukki og Camille, som selvfølgelig var de to helt klare første angriber i den periode. Så det var sådan sporadisk med de indhop, jeg fik. Og det er ikke meget, man kan sætte sit aftryk på. Så det handler om at starte, og det handler om at præstere på træningsbanen, fordi ellers så... Altså jeg står heller ikke her og tænker tilbage, at jeg skulle fortjene at starte. Det handler om at præstere på fodboldbanen, og hvis du ikke gør det, så får du ikke selv chancen for at vise noget, og det er kun din egen skyld. Det kan du ikke blame andre for. Så det, nu snakker vi meget sådan om, at det er vigtigt, at vi opretholder den her disciplin, den her mentalitet og sådan ting, og det har vi også i truppen. Og det er det, der er vigtigt, som også skal føre det her videre. Altså, Alex er helt sikkert en leder. Altså, jeg tror, som jeg siger, sådan, det, hvis du søger noget, så skal du søge en leder, og det var han 100%. Og jeg tror ikke, du finder nogen herinde, som ikke satte pris på det, han gjorde for både dem, spillerne individuelt, men også os klubben. Og det skal man tage med videre. Da han luftede ideen, der tror jeg, jeg var skadet i 4 måneder, så der var jeg sådan lidt, ja, det kan vi da godt prøve at se. Men der går stadig lang tid, så jeg tænkte egentlig ikke sådan vanvittigt meget over det. Men da det nærmede sig, så havde jeg flere samtaler med ham og sagde sådan, det synes jeg, vi skal gøre, og lad os prøve det og se, hvordan det går. Og så er det sådan set bare, det er gået super. Altså der er ikke, der er selvfølgelig stadig en masse ting, som skal udvikles, det er der slet ingen tvivl om. Og det er faktisk måske lidt mere det, som jeg kigger på, hvad jeg kan blive med at gøre bedre på den her position. Fordi jeg synes, at det er meget spændende, og også i og med, at vi spiller så offensivt og så fremadrettet i den her klub, så det er helt sikkert en position, som jeg også gerne vil gøre mig gældende på i fremtiden. Og vinde det her mesterskab, vinde de her pokaler som højre bakke eller venstre bakke i Brøndby, det er fedt for mig. Det har jeg aldrig nogensinde set komme. Altså jeg har altid spillet angriber kant. Jeg har spillet rigtig meget kant og offensiv midtbane, så det har jeg aldrig nogensinde set. Og det er måske også det, der har gjort den her omskoling nemmere, at jeg også har haft den her erfaring fra de andre positioner. Jeg ved jo selv,
Et eksempel kunne være Risa Dumisi. Hvordan du som kant, det er så træls at spille over for en spiller, der kommer hele tiden offensiv og hurtig og aggressiv og sådan ting. Og det jeg sagde til mig selv for dag 1, det var bare, at jeg skal bare være irriterende at spille over for. Og om det så er, at jeg hele tiden kommer, eller jeg bare er pisse aggressiv på modstanderen. Jeg skal bare være irriterende. Og kanten skal have at spille over for mig. Det er målet.